Han har en grundlæggende uddannelse. Han har en grundlæggende uddannelse. De mangler penge til grundlæggende behov. De mangler penge til grundlæggende behov. Hver person har forskellige behov og forskellige niveauer af udholdenhed. Hver person har forskellige behov og forskellige niveauer af udholdenhed. Når jeg er på randen af udmattelse, er jeg glad for min gode udholdenhed. Når jeg er på randen af udmattelse, er jeg glad for min gode udholdenhed. Hun er på randen af et nervøst sammenbrud. Hun er på randen af et nervøst sammenbrud. Jeg fik et nervesammenbrud. Jeg fik et nervesammenbrud. Du går mig på nerverne. Du går mig på nerverne. Nerver bærer information fra hjernen til forskellige dele af kroppen. Nerver bærer information fra hjernen til forskellige dele af kroppen. Uforklarlige processer foregår i hans hjerne. Uforklarlige processer foregår i hans hjerne. Der er uforklarlige kræfter i denne verden. Der er uforklarlige kræfter i denne verden.